Skolen ligger lige ved letbanestation Skejby Universitetshospital. SOSU Østjylland udbyder uddannelser inden for social- og sundhedsområdet og det pædagogiske område. Skolen har ca. 1000 årselever og 160 medarbejdere. I sommeren 2016 flyttede afdelingen i Aarhus ind i moderne og lyse bygninger. Gangpassagen fra letbanen fører tæt forbi græsarealer, der er velegnet til udendørskunst. Arealerne foran skolens indgang er et grønt opholdsområde med plads til forskønnelse. Her er skolens centrale rum, hvor mange mennesker passerer forbi. Skolens kantine har vægflader, der er velegnede til udstilling. Her er et studieområde med plads til malerier og anden kunst. Her er en tagterrasse, der er velegnet til fritstående kunstværker.